Hej YouTube. Sig hej alle sammen. Hello. Hallo, Snake Devils. Hallo. Ja. Vi spiller, The Empire of My... Shit. Vi kan ødelægge det her bedrock. Ja. Holy shit. Prøv lige at se. Prøv at se. Oh, what? Det her vidste jeg slet ikke noget om. Wait up. Det er ikke normalt. Jeg har ikke set det her i nogen af episoderne af film. Amin. Jeg kan ødelægge det her bedrock, som er gravel. Åbenbart. Ja, det. Men vi skal nok sætte det tilbage, inden vi tager afsted. Nu fik jeg noget flimt. Damn. Så bare sæt en blok der. Sådan der. Godt. Skal jeg læse chapter 1? Ja, i hvert fald. Jeg læser chapter 1. Og jeg læser den forkerte version. Der var den. Det var chapter 2. Den vil jeg ikke åbne. Åbn. Det er... Chapter 1. Player. Where am I? What is this place? It almost looks like the sewers under... Oh yeah, I remember. These are the sewers under Minopia. My home. Det var chapter 1. Så læs også lige rules, okay? Ja. Rules.png. Okay. Rules. Use a correct texture pack. One bundle with maps is recommended. See the forum thread. Whatever. Play on easy, normal or hard. Vi spiller bare på den almindelige server difficulty. Don't break blocks unless obviously that you have to. Follow the story and don't skip chapters. Don't leave Minopia unless it's obvious that you have to. If you run into an invisible wall, you're not supposed to go that way. There'll be chests with iron, gold, diamond coins for you to collect. They aren't just collectible though, you can also be used as money in shops. Play the correct amount of coins for the things you need to buy. You may craft things, but not levers, buttons, pressure plates, redstone, torches, or tools. Pick, shovel, hoe. No mods. This includes more creatures. I don't want orcs destroying everything. Okay. Så vi må crafte alt, men ikke... Ikke tools. Godt. Der er sådan en random singer omkring. Og jeg har en arrow her. Jeg har nogle ting her. Det er fordi, vi er nede i kloakken. Hallo, prøv at se her. Prøv at se her. Og en der. Oh yeah, diamond, gold og iron coin. Og ja, det ligner coins. Do you have the right texture pack? If you can answer yes, you're good to go. If not, visit whatever. Does this... Ligner det her en flagermus for jer? Den der billede der? Ja. Okay, is this block invisible? Yes, it is. Lad os gå rundt her og tjekke, om der er noget andet. Der er en chest der. Der er bare books og paper. Det er ikke noget, vi har brug for. Vi får ikke brug for books and paper. Men lad os gå op. Jeg tager alt. Fint, du får bare ikke brug for det. Vi kan komme op her. Ja, okay. Jeg vil op ad kloakken. Det er ulækkert. Morpolitiet fanger mig, hvis de ser mig hernede. Read chapter 2. Der er en chest der. Min chest. Gold coin. Okay, jeg læser chapter 2. Chapter 2. This is Minopia, a small kingdom in the world of Minecraftia. Minopia is dealing with a bit of problem though. This is ruled by an evil emperor whose regime has crushed a so-called collapse. The kingdom dived into western Minopia, where only the richest people live, and eastern Minopia, home of the poor.
The constructions are so bad that half of the population has to live in the sewers under Manopia. After 10 years with this, the sewer people and you have friends decided to rebel and storm in the castle with the hopes murdering the emperor, unmercifully bringing peace and equality back. But the mission doesn't go as planned. When the sewer people reaches the caveman's wall, they are killed by royal troops. But you didn't die, did you? The emperor is all still alive. Find him and fuel destiny. Okay. Read. Nå, okay, vi har allerede prøvet en af reglerne, fordi vi allerede læst reglerne, uden vi skulle det. Prøv at se. Read rules. Det var ikke så godt. Men vi skal bare gå rundt og tjekke ind i huse. Franks house. Jeg er inde i Franks hus. Og han er bare cobweb og paper. Prøv at komme med mig. Hvad er der herinde? Jeg har fundet Bobs house. Var der noget i den der? Hallo Anton, kom. Jeg kommer. Bits. Hvad er der heroppe? Vent lidt, der er skilt her. Det er how the Det er en af de der kæmpe store en. Jeg tjekker i chesten. Læderarmer. Se hvor bagsch jeg er. Og se hvor bagsch jeg er. Free cookies! Free cookies! Det er min. Free cookies! Gå med dig. Free cookies! Au. Jeg tror vi får brug for lidt mad som... det er lidt snyd, men... Okay. Det er det til mænd. Hvad er det i chesten? Nå, det var ikke noget. Hvad? Når du har en bog. Jeg har 1 iron coin, 2 gold og 1 diamond. Jeg har 3. Jeg har... Amin, vil du... Nej, lige meget. 1 nødder og 3. Der er ikke flere cookies. Hvad er der her? Her kan man bestemme. Hvad skal man købe et eller andet? World map. 1 diamond coin. Skal vi købe et world map? Amin, du skal ikke bare klikke på dem. Amin! De koster penge. Du skal lægge penge ned. Nu skal du lægge 3 iron coins ned. Nå, vi køber et world map. Anton flytter. Okay. Pas på det ikke på Og det gik bare noget i lava. Okay. Jamen, du skulle betale for det der brød. Jamen, smid ud. Ja, smid det ud så. Du har ikke betalt for det. Smid det ud. Der er bare lava dernede. Smid det ud. Smid det ud. Alt! Det Nej, ved du hvad vi får? Hallo, jeg tager nogle golden apples, så vi ikke bare dør af sult med det samme. Det er okay, ikke? Det er bare for at holde os. Der er en stack til os hver. Nå, Anton, giv en til Amin. Godt. Okay, hvor? Lad os komme videre her. Shit. Men vi skulle tage bagudgangen, tror jeg. Jeg tager den anden udgang. Det kunne man ikke. Nej, godt. Jeg kommer. Her. Hvor? Og hvad er der inde i det her hus? Rick's house. Hello. Der er musik. Hvor? Kan du høre det? Prøv at stå på pressure plate. Kan du høre det nu? Lidt skønt.
vi se, om der er noget heroppe. Hvem er det, der torturerer kyllinger? Vi kan bare se, om der er noget heroppe. Hey, hvor blev min diamond coin af? Nå jo, det er rigtigt. Vi købte world map. Ah, en gold coin. Hvad er i det her hus? Rebecca's house. Nej, den spiller Friday. Den spiller Friday. Shit, hallo, kom med mig. Hallo, prøv at komme ind i det her hus. Hallo, prøv at komme ind i det her hus. Kom ind i det her hus. Drengen, kom ind. Vent. Hallo, vent. Kom med mig. Prøv at se her. Se her. Rebecca's house. Prøv at gå ind og slå på pressure platen. Ah! Nej! Jeg dør. Okay.